Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens show. I dag der skal vi snakke e-mail marketing. Der er en Q&A session. Jeg har simpelthen fået samlet op på alle de spørgsmål, der er kommet til mig. Rigtig mange gode spørgsmål om, hvad der skal til for at få e-mail marketing til at fungere. Vi kommer til at kigge lidt ind under automation. Vi kommer til at kigge lidt på spam. Lad os straks komme i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Læsbjerg. Hej, og rigtig hjertelig velkommen igen. Se, det som det handler om her, det er jo e-mail marketing dag. Men inden vi kommer i gang, og hvis du er ny på kanalen, så vil jeg blive rigtig glad, hvis du lige vil klikke på abonner henunder, så vil du også få de her shows i fremtiden. Der kommer en masse spørgsmål igennem kanalens levetid her. Jeg vil egentlig gerne prøve at samle det op på dem alle sammen. Så jeg har simpelthen fået dem skrevet ned til dagens anledning her. Simpelthen samlet dem op igennem de videoer, der har været, og de Twitter-beskeder, der er kommet, og de beskeder, der har været på Facebook, og hvor de nu dukker op henne. Folk spørger mange steder, jeg synes, det er super fedt. Hvis du har nogle spørgsmål til det her efterfølgende, så drop gerne lige nogle kommentarer henunder, så kan det være dit spørgsmål, der kommer næste gang, vi samler op, og jeg svarer selvfølgelig også meget gerne på beskeden hernede under videoen. Ingen problem i det. Lad os prøve at kigge en lille smule ind i de her spørgsmål her. Jeg synes faktisk, de er meget fede. Yes, spørgsmål nummer 1. Kan man altid sende en tabkur, og hvad kræves der for, at man kan sende en tabkur? Altså en tabkur-mail, bare lige for at tage den sådan helt, hvad det er. En tabkur-mail, det er jo, hvis du har en besøgende, der kommer ind på din website, og de har været rundt på den her side og puttet nogle ting i kurven, og så forlader de din webshop uden at købe noget. Må man altid sende en mail til dem? Nej, det er jo ikke sådan, at fordi folk besøger et website, at man så bare tilfældigvis kan fange deres mailadresse på en eller anden snedig teknisk måde, og så begynder at sidde og sende mail til dem. Det er jo spam. Det må man selvfølgelig ikke. Det, som der skal til for, at man kan sende en tabkur, det er en permission. Altså, den besøgende skal tidligere have givet tilladelse til, at du må sende mails afsted til vedkommende. Og det er også sådan, at alle mailsystemer skal jo selvfølgelig have noget data for at kunne sende de her tabkur-mails. Og det, som det handler om her, det er jo, at de skal højst sandsynligt komme fra den e-mail, som der er, eller det, fra en e-mail, som e-mailsystemet har sendt ud. Der vil være en mulighed for at track det. Klikker man på en mail fra et mailsystem, bum, så har vi data. Vi ved, hvem du er. Du har klikket den e-mail, som jeg har sendt nyhedsbrev, som jeg har sendt ud til dig. Du har puttet nogle ting i kurven. Nu kan jeg sende en tabkur til dig. Så det er det, der skal til, og det er det, man må gøre. Et lille tip med en tabkur, det er at sige, hvordan skal du så sende den her? Jeg skal nok smide en video ned under til den også. Men kort fortalt, det kan ikke nytte noget, du bare sender en e-mail. En e-mail med en tabkur konverterer selvfølgelig ganske udmærket, altså man får sendt en tabkur-mail afsted. Mit klare råd til dig, det er at bygge mindst 3 mails op, som sender den her tabte kur. Mail nummer 1, du har glemt noget i kuren. Mail nummer 2, vi har stadigvæk gemt det, du kan nå det nu. Mail nummer 3, sidste chance, eller sletter vi den kur. Du kan krydre den sidste, måske med en rabatkode, så får du sikkert en højere konvertering på den også. Spørgsmål nummer 2, D-Kim og SPF. Og hvad er så det for nogle størrelser? Det er lidt nørdet og ret teknisk. Det her D-Kim SPF, det er egentlig nogle nøglesæt. Ikke alle mailsystemer skal bruge en D-Kim SPF for at kunne sende det ud over for der, hvor domænet det ligesom er hostet. Hvis jeg nu for eksempel vil sende en mail til dig, og jeg har en webshop, der hedder dinwebshop.dk, jeg sender den fra min håndskrevne e-mail. Ingen problem, den kommer fint igennem til dig. Det virker perfekt. Nu sætter jeg et e-mail marketing system til at skyde den her mail afsted. Nogle e-mail marketing systemer, de har ligesom sådan en, de sender jo selvfølgelig fra en anden host, det er klart. Nu skal de hedde min webshop, altså min webshops navn. For at kunne få lov til det, og for at kunne komme igennem derude, så når modtageren af en e-mail ude, kigger på den mail, der kommer, så siger den, er den her ægte? Er den her god nok? Hvor den her kaldes det, den bliver kaldt? Så kan man slå tilbage på DNS'en, og her der har du en SPF-record og en D-kim. D-kimen er faktisk nøglen i det her, der ligesom siger, må den her mail med den her kode her komme igennem, hvis den kalder sig sådan her? Ja, siger DNS'en, der ejer domænet, siger, det må den gerne, og så kommer den igennem til modtageren. Der er en masse anden teknisk fniderfnader det her, men det er sådan en kort forklaring. Det er verifikationsnøgler, så du er sikker på at komme igennem med din e-mail. Ikke alle e-mailsystemer har brug for dem. Jeg håber, det var svar nok. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan finde et nørdet link og ligge hernede under os. Spørgsmål nummer 3. Gravestone. Der er en her, der har hørt, at jeg har brugt ordet gravestone i en af mine videoer, og i forbindelse med spam. Det her med en gravestone, det er noget, man kan rejse over en e-mailadresse, hvis den er død. Den måde, det fungerer, var kort fortalt, så ved jeg, at Live og Hotmail er slemme til det her. Jeg kan også forestille mig, at Google nok også gør det. En gravestone-mail
er sådan set en mail, der tidligere har været i live. Lad os sige, at Ulla og Bent har været gift. Nu går de fra hinanden. De lavede en e-mailadresse, ulla-og-bent@gmail.com. Det, der sker, når de går fra hinanden, det er, at ingen af dem rigtig vil bruge den her mailadresse mere. Det kan være, at du har sendt noget til dem igennem en længere periode, hvor de har været tilmeldt dit nyhedsbrev fra din webshop, og alt har fungeret fint. De har åbnet mailen, de har modtaget den, de har købt noget osv. De har opført sig som sådan, man nu gør, når man modtager et nyhedsbrev fra din webshop. Ingen problem med det. Nu er adressen jo død. Nu kan Google gøre to ting, eller e-mail-provideren kan gøre to ting. De kan vælge at slette den, og de kan vælge at raise a gravestone på den her. Det, de gør nogle gange, det er, at de ikke bare sletter en død mailadresse, men de gemmer dem for at holde øje med, hvad der sker med de mails, der bliver sendt til den. Det, der ligger i den lille øvelse, det er, at jo flere mails, man sender til en død adresse, jo mere ligner det, man laver, spam. Så hvis du har nogle brugere, som ikke længere åbner deres e-mailadresser, du sender kontinuerligt mails til de her mennesker her, og du går ud over en 180-dages regel, som jeg også har talt om tidligere, sagde i forbindelse med det her. Det er mere end 180 dage siden, de åbnede sidst, så synes jeg, du skal slette dem. Ganske enkelt fordi, at chancen for, at det er en gravestone, altså det er en død adresse, du sender til, den er ret stor. Jo mere du sender til en død adresse uden folk, de åbner den ud i den anden ende, jo mere ligner det, at du laver spam, og du risikerer at blive lukket ud af alle andre e-mails, du har. Og det, der også er i det, det er, hvis det er, at folk de ikke længere gider at modtage et nyhedsbrev, og du bliver med at sende til dem, så er det en lille smule irriterende. Du spilder tiden, du får en dårlig åbningsrate, og du taber kun ved det. Slet dem, der ikke har åbnet de sidste 180 dage, så slipper du for de her gravestones. Spørgsmål nummer 4. Hvor mange år har du arbejdet online? Det har jeg jo så gjort siden 2003, så det vil snart være 17 og 18 år, jeg har været i gang. Så jeg har prøvet lidt at være. Jeg har været i forbindelse med, jeg startede faktisk i affiliate marketing i 2003, så det er rigtig fuldtid. Og så har jeg egentlig bevæget mig igennem stort set alt, hvad der er af forskellige måder at drive online på. Og er i dag i et firma, hvor jeg beskæftiger os med e-mail marketing. Så jeg har været hele turen igennem alt fra affiliate til e-mail marketing over software, hvor produceret noget software, en hel masse ting, alt muligt online. Men ja, siden 2003. Spørgsmål nummer 5. Mac eller PC? Jeg tror, jeg er nok lidt afsløret her. Jeg skiftede til en Mac tilbage i 2011-ish. Jeg har faktisk stadigvæk den første Mac, og den virker faktisk, og den kører faktisk upåklageligt. Den er blevet lidt langsom, batteriet er stået lidt af, så der skal lige et kabel en gang imellem. Men den kører faktisk, og den bruges ganske udmærket. Det, den kunne på det tidspunkt, det kan den stadigvæk. Hvorfor Mac og ikke PC? Jeg har den klare holdning, at det passer mig bedre at arbejde på en Mac. Jeg synes aldrig, de går ned. Der er noget mere driftsikkerhed. Det var der i hvert fald dengang. Nu har jeg ikke siddet på en PC siden, så jeg ved det faktisk ikke. Og så kan jeg rigtig godt lide designet. Så Mac, hvis du spørger mig. Spørgsmål nummer 6. De to vigtigste e-mail flows. Jeg har fået et spørgsmål her. De to vigtigste. Det er altså ikke nemt. Der er jo en bred vifte af forskellige muligheder. Men skal man komme med noget sådan generelt omkring det her, så vil jeg sige, få sat et velkomstflow op, og så få lavet en browse abandonment, eller et sunset flow, altså det her, hvor den automatisk sletter, hvis der er folk er nået ud over 180 dage, er man ligesom der sørger for at få ryddet op i sin liste. Velkomstflow, synes jeg, er noget af det allervigtigste, fordi det er der, du har den største mulighed for, at folk de rent faktisk har lyst til at læse det, du sender til dem. De er lige tilmeldt sig, og de sidder faktisk bare og venter på at få nogle mails fra dig, og du har en god mulighed for at uddanne de her brugere her. Lad nu være med at lave et velkomstflow bestående af én mail. Værsgo, her er din rabatkode, og så fred være med det, og så kan du komme ind og købe noget inde i min webshop. Sørg nu for at uddanne folk. Du har en chance for det. Send mindst 5 mails. Byg gerne flow op, der er større. Jeg smider lige et link her nedenunder til velkomstflow. Velkomstflow synes jeg er fedt. Browse abandonment. Den er svær i forhold til et sunset flow. Jeg tager sunset flowet. Sørg nu for at få ryddet op i dine lister. De to vigtigste flows. Velkomstmailen, velkomstflowet og sunset flowet. Spørgsmål nummer 7. Hvilken kaffe drikker du? Jamen altså, i dag der står den faktisk på instant kaffe. Klokken den er sådan set her nu 6:31. Så altså, det er sådan rimelig tidligt, så jeg har ikke lige nået at få kaffemaskinen til at stå derovre og bulle kaffe hjemme. Men ellers så kan jeg jo godt lide en god stærk kop kaffe, det synes jeg er fedt. Så hvilken kaffe? Ja, altså i dag der er det faktisk Gevalia. Det var på tilbud, så det var det, der blev til. Men ellers drikker jeg jo alle mulige slags kaffe. Det gør ikke noget, den smager lidt. Jeg kan ikke lide bitter kaffe, det gør ikke noget, den er sådan lidt rund i det. Så det er det kaffe, jeg drikker.
Spørgsmål nummer 8. Nævn et dansk og et udenlandsk system. Og her går jeg ud fra, at eftersom det har været i forbindelse med en video, der omhandlede valget af e-mail marketing systemer, at de her, hvilke danske e-mail systemer, hvilke danske eller hvilke udenlandske e-mail systemer, vil jeg anbefale, man bruger. Jeg vil gå med Hey Loyalty, hvis man kigger i det danske marked. Det vil jeg gøre, fordi jeg synes, deres billeder er super fed. Den er rigtig nem at have med at gøre. Der er også en god dansk support. Jeg kender firmaet indenfra. Jeg synes, det er et godt hold, der sidder der. Man er klar til at tage kunderne seriøst. Man har nogle rigtig fede integrationer til Dandomain og til faktisk hele Team Blue, altså Scannet, SmartWeb, de spiller max. Det synes jeg er i hvert fald et rigtig godt alternativ. Der er også kommet noget op til Shopify. Jeg tænker da, at der kommer flere fede features i fremtiden derfra. Så hvis du har lyst til at kaste over et dansk system, så vil jeg vælge det. Kigger vi i udlandet, jamen, så kan man sige mange råber MailChimp. Jeg synes, MailChimp er gået lidt galt i byen. Hvad skal man med et postkort? Altså prøv at høre, det er et e-mail-marketing-system. Vi skal jo ikke begynde at sende postkort til folk. Det synes jeg måske er lidt fjollet. Så jeg vil hellere gå med Klaviyo, som er den nye rising star på den himmel. Det er et fantastisk system. Også inkluderet med en pop-up og en mulighed for at lave integrationer til Shopify og til WooCommerce og Magento. Og alene det, at der er de her integrationer, som går ind og trækker alting ud, og du kan lave de her meget avancerede flows næsten out of the box, uden egentlig at vide ret meget om det, synes jeg kvalificerede det system til at være det udenlandske system, som er klart min favorit. Spørgsmål nummer 9. Pop-up altid. Ja, jeg synes godt, det kan blive for meget med de pop-ups der, men på den anden side set, jeg synes, de er fantastiske. Jeg vil helt klart anbefale, hvis du har en webshop, og jeg snakkede faktisk med en i går også om det her, som sidder i et B2B-site. Hvis du har et B2B-site, så kan du godt logge noget information ud af folk ved at bruge en pop-up, som er rigtig meget værd. Jeg ville gå ind og kigge på Sleeknote, hvis jeg havde et B2B-site. Ganske enkelt, fordi du kan lave det i flere steps. Det giver dig en mulighed for først at spørge om e-mailadressen, og så i skridt nummer 2 gå ind og spørge omkring de forhold, som du nu har til B2B. Det kan være, hvilke produktkategorier du er interesseret i, hvor meget de handler for om året, eller hvad det nu kan være, der er interessant lige netop for din business-to-business virksomhed. Kigger man privat marked, absolut ubetinget ja. Man skal have en pop-up på siden. Der er rigtig mange fede systemer derude. Sleeknote er Ferrari'en i klassen. Så har vi GetSite Control, som jeg synes er et godt system, og som er lidt rubrismotoren, helt sikkert. Jeg skal nok lige smide et link hernede under til lidt flere videoer, kun om pop-ups. Spørgsmål nummer 10. Og det sidste spørgsmål i dag. Hvorfor hedder kanalen The Morning Show? Det er fordi, det bliver optaget om morgenen. Det er ganske enkelt derfor. Det er jo noget, som startede som en rigtig god idé, synes jeg selv, med at stoppe om morgenen og lave et liveshow. Lige præcis i de her tider her, hvor den her video er optaget, der er der jo det her coronatid. Det betyder, at jeg arbejder hjemmefra, så nu kan jeg faktisk bruge lidt tid på at optage videoen. Jeg står op nogenlunde samme tid, så nu kan jeg optage videoen, og så kan jeg klippe den, og så kan jeg lægge den online, så den kommer faktisk dagen efter. Men The Morning Show er egentlig inspireret af en serie også, som kører på Apple TV, som jeg synes er helt fantastisk. Altså det her nyhedsværds halløj. Man, det er jo ikke fordi, det er den her rundt, kommer. Det er egentlig, fordi det er morgen, og derfor hedder det bare The Morning Show. Jeg kan simpelthen ikke nå flere spørgsmål der, så bliver den udsendelse alt for lang. Hvis det er, at du gerne vil have flere tips og tricks, og du synes, denne udsendelse her den var fed, så klik gerne lige på abonner henunder, så vil du også få en besked næste gang, der er en ny udsendelse. Ellers er der bare tilbage og sige, jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig til, at vi ses igen. Ha' det godt så længe. Hej.